Hej, i dag skal vi snakke lidt om disruption og hvad disruption er. For mange er disruption jo en ny ting, mange ved ikke hvad det er. Men i bund og grund så er disruption det er ting der kan gøre hvordan vi ændrer vores verden, hvordan vi lever vores liv, hvordan vi ændrer måden at tænke på. Det er alle ting vi kan lave som der kan forbedre hvordan verden den ender. Vi kan fx se det er blevet gjort blandt med Netflix da de begyndte at komme med deres streamingtjenester. Det tog blandt andet livet af mange af de der filmudbydere, hvor du kunne gå ned i en kiosk, og så kunne du lege en film. Alt som endte jo på grund af ting som Netflix. Så det er blandt en af de der disrupt ting, vi skal arbejde med i dag. Jeg har valgt 2 opgaver, som vi kigger på nu, hvis I vil med på en lille tur. Den første opgave er inkluderet i det valg af arbejde, som man gerne vil lave, og hvad indflydelse disruption kan have på den opgave. I denne forbindelse der er det inden for robotverdenen, og hvordan robotter har lavet disruption, som det hedder, inden for den verden. Som vi kan se på billedet her til højre, der i før tid, der stod alting på et samlebånd. Det var manuelt arbejde det hele. Alt blev lavet forbundet med menneskehænder. Det havde selvfølgelig mange flere mennesker i butikken, eller på værkstedet, hvor det nu var henne. Men det gjorde også, at der var lidt flere ulykker førhen, og det tog længere tid at få det lavet. Så for en del år siden, så opfandt man robotten, som der stille og roligt skulle afsætte menneskerne. Det gjorde så også på mange bilfabrikker efterhånden, blev der afsat mange mennesker. Der var mange, der blev fyret, mistede deres arbejde. Men det har resulteret i mange færre arbejdsskader. Det har effektiviseret arbejdsplanen i den format, at du kan producere meget flere ting på kortere tid. Alting bliver mere præcist, ligesom på gamle biler, hvor at dørlisterne ikke sad helt alene, og forskærmen kunne sidde lidt mere til siden på den anden. Med nymodens teknologi af robotstyret kraft bliver alle biler lavet ens, hurtigere og mere effektivt. Dog er der så stadigvæk nogle enkelte bilmærker tilbage, de helt dyre Lamborghini og Ferrari, der stadig dykker deres bil i hånden, men de er så også det dyrere. Med andre robotteknologi inden for samme område af det her fag inden for autobranchen og robotteknologi, der ser vi blandt andet også, at inden for traktorudgaven har de lavet autonome traktorer, som kan køre selv helt ved hjælp af robotteknik og GPS. Øhm, og det kan jo selvfølgelig spare landmanden for mange ture, men det kan samtidig også sørge for, at han kan bruge den landmand, han måske er ansat til at kunne gøre nogle andre ting. Eller i det hele taget kunne han bare spare noget arbejdskraft, og så bare lade den gøre det hele. Og det kan jo sagtens være en trussel for arbejdsmarkedet i den forstand, at robotter de overtager menneskets arbejde. Så det vil sige, at der er færre arbejde for menneskene at arbejde, men det kan så også have med andre arbejder at gøre, som I ser på billedet op til højre, en mand, der sidder med en robot. At et firma, de får robotter ind på arbejdsmarkedet, for eksempel, det kan være her, som I ser et billede med nogle værktøjer, men det kan også være på en fabrik, hvor de laver autodele. Så i stedet for, at du har 10 mand til at sidde, der skal arbejde, så kan hver mand få 4 robotter til at stå, som han så skal varetage og passe og sørge for, at de der kører arbejder. Det vil sige, 10 mand får lige pludselig 4 maskiner. Det vil sige, at du kommer til at lave endnu mere, og det vil sige, at de passer deres arbejde bliver mere effektiviseret, og på den måde så er det ikke længere en trussel for autobranchen, at du har robotter, der kan hjælpe. Der er jo også robotter, der er i gang med, at når en robot kan samle en bil, så har de test på i Tyskland blandt andet en robot, der kan gøre det modsat, at den kan afmontere bilen igen, arbejder de på også. Og det kan jo så selvfølgelig gøre, at en automekaniker, han kan miste sit arbejde, så skal der måske være mindre på et arbejde, fordi han kan bare have nogle flere robotter. Så kan han gå ind og sige, jamen vi har den her bil inden, der er bremserne gået i stykker, så indkoder du det i robotten. Robotten den går i gang med at skille bilen ned og samle det igen, som den er indkodet til fra fabrikkens side af, når den nu har været samlet. Så får de bare software direkte fra f.eks. BMW eller Audi, så den ved, hvordan maskinen er skruet sammen igen, og så kan den finde ud af at afmontere det igen. Og det er jo selvfølgelig meget smart, men man skal så også passe på med, at den ikke tager alt arbejdet for de mennesker, der er her. Så med at finde den gode gyldne mellemvej. Den næste opgave, som vi så skal vælge, der har jeg så valgt noget om 3D-print.
og hvordan 3D-print har indflydelse på, hvordan verden den ændrer sig, og hvordan den har opgave for os. Øhm, Førhen der var 3D-printer, og det var jo noget, der er forholdsvis nyt, men selvom det har eksisteret noget tid, nu er en 3D-printer så faldet så meget i pris, at den kan bruges, altså de fleste mennesker har råd til at købe en, godt nok i mindre størrelse, men der gør, at du kan lave små ting selv derhjemme. For hobbyentusiasten er det jo meget spændende, men hvis man er god og effektiv til at lave den, så kan du faktisk tjene en masse penge, men du kan så samtidig også spare en masse penge. Som jeg har på de her to billeder her, der kan man se på det venstre, at hvad fordel der er blandt ved at bruge en 3D-printer. I forhold til mange af ting, så er den billigere at vedligeholde, den bruger mindre strøm, der bliver mindre udsmidning, fordi den laver kun det, du skal bruge. Kvaliteten er fantastisk god, fordi du kan købe mange forskellige materialer, noget der er fleksibelt, noget der er mega stærkt, så det er ren win-win. Og som sagt, det er bare nemt, og det går faktisk også hurtigt i forhold til, hvad man egentlig kunne forestille sig, det gør, alt efter hvad maskine du selvfølgelig vælger. Udover det, så kan en 3D-printer, jamen man skulle ikke tro det, men den kan rent faktisk godt lave mad, du kan spise. Den bliver meget brugt til kunstige dele, hvis du simpelthen mangler et kunstigt ben, eller en arm, eller jamen, det kan være et dyr, der for eksempel mangler et ben, der kan du lave en kunstig skinne, så de kan komme til at gå igen. 3D-print, du kan også printe ting til din bil, det kan være altså et sidespejl, hvor du sætter glas ind i, du kan 3D-printe et bakspejl eller interiør i den. Alle mulige former for reservedele, du kan forestille dig til de forskellige ting og sager, da du med efterhånden også kan gøre med andre end plastikdele. Små møbler kan laves, plastikstole, borde, så hvis du mangler et havemøbelsæt, og du har en tilpas 3D-printer, så kan du bare lave det selv hjemme i din egen stue. Det tager lidt tid, men du kan gøre det selv. Sko er noget af det helt store inden for 3D-print i øjeblikket. Da små firmaer begynder at kunne lave meget fleksible og gode sko, er store firmaer som Nike også gået i gang med at lave de her sko. Legetøj har været frem lang tid. Det var noget af det første, man sådan rigtig begyndte at arbejde med inden for 3D-print. Som vi ser på de næste billeder, der kan man se nederst til højre, at den hele samlebånd af folk, der sidder og laver sko. Der sidder jo mange mennesker og arbejder. Der har jo mange mennesker i arbejde i forhold til, hvad man har nu. Nu hvor mange ting er der mere på fabrikker. Og som vi ser på billedet til venstre med den grønne såle. Sålen er 3D-printet, og det er som regel hurtigere, end du skal have den i en støbske, da de store printer kan printe sådan nogle der meget hurtigt. Og så er det lige til at klæbe den direkte på en sko, og så har du faktisk en rigtig stærk sko til ufattelig billige penge. Og det lyder jo godt alt sammen med, at man kan spare penge, og det er billigt. Og det har, mange steder har det truet blandt skoindustrien i den sammenhæng, at mange kinesiske firmaer osv. har kunne producere højkvalitets sko, som kostede ingen penge. Og det har jo presset blandt Nike og Adidas og andre firmaer, fordi at du kunne få en sko af nogenlunde samme kaliber, men du kunne få den til en tiendedel af prisen i Kina. Så store firmaer som Nike og Adidas og andre er så begyndt at producere egne sko, hvor de 3D-printer enten det meste af skoen eller noget af skoen, og så sælger de dem så som billigere modeller, og det har så gjort konkurrencen er fladt ud, men du kan faktisk få en 3D-printet sko. Har du din egen 3D-printer, så kan du printe din egen sko i dit eget design. Det vil sige, at du giver selvfølgelig lidt for at printe den, men på sigt så kan du faktisk spare mange penge ved at 3D-printe din egen sko. Og det er jo meget fint at kunne printe sin egen sko, men det sætter jo så også et pres på dem, som rent faktisk producerer skoene som deres levevej, at herre og fru Jensen og andre kan nemt få adgang til en 3D-printer og simpelthen printe deres egne ting. Men i en verden, hvor ting bliver mere robotiseret, alt bliver mere mekanisk, folk der er færre på arbejde, jamen hvis du kan sidde og printe din egen sko, så er det jo penge tjent, penge sparet. Så ja, 3D-print, er det verden frem? Ja, det er det. Og man kan sige, hvad har 3D-print med disruption at gøre? Jo, det har jo simpelthen gjort det, at det har fornyet verden, måde hvordan man kan se verden på, hvordan ting bliver produceret. Mange steder, så når du 3D-printer noget,
Det er hurtigt færdigt. Du har ikke noget udsmid, som vi kan se på det blå deroppe. Altså den er jo stort set 3D-printet, næsten helt færdig. Der er meget lidt udsmid i forhold til, hvis du printer den på en stor plade, og så den skal trykkes ud bagefter, eller den skal smeltes. Der går meget til spilde på den måde. Så ja, 3D-print er kommet for at blive. Det revolutionerer vores verden og gør alting generelt meget nemmere. Det var alt for mig. Tak fordi I så med, og kan I have en god dag.